Velkommen til Lortemageren. I dag skal vi lave kæmpe stor hundelort mageren. Jeg kan ikke få dem alle sammen op, men her er nogle af de mageren, vi skal lave. Hvor fanden er de henne? Nå, men i hvert fald, vi ses efter pausen. Men først, kom her med dig. Kom her med dig. Det er der, vi skal have i aften. Vi skal have dig til aftensmad, du. Kom nu. Vi skal have dig til aftensmad. Ja, her er aftensmaden så. Den er så sød og dejlig. Kan du sige hej? Dygtig, ja. Vi ses efter pausen, du. Hej. Og velkommen tilbage. Ja, så er vi færdige. Er den ikke flot? Jeg synes altså, at den skal jeg til at spise nu. Hvad? Hej Oliver. Hej Simon. Er det Maram? Ja. Et hundelort. Skal vi spise den? Ja, lad os gøre det. Okay. Fuck. Ja, du tager de tomme, så rykker jeg lige lidt i den her. Her, værsgo, du. Okay. Jo, mamma. Det er bare så nice. Ja. Det må man altså sige. Det er da så godt, det her, mand. Det skal bare med det. Nu skal du ikke blive klædt. Kom tilbage, Oliver. Kom nu. Pis, jeg skal ud og brække sig. Hvor er det lort? Simon, jeg går hjem. Nej, det gør du ikke. Okay. Vi ses lidt senere. Lidt senere. Ja, det gør færre. Ja. Det smager faktisk af bær. Og sød bær. Altså slik. Vi smager det hjemme. Det er meget. Hvor er det meget? Mær. Yeah! Så er alt for meget her. Og hvis vi med den her sukkershop, og vi har stadig en hel julekalender afskedes. Men han siger jo 48 stykker af. Ja, vi ses, når jeg er færdig med det her. Og så skal der ske en spændende overraskelse. Det er det, jeg har tilbage. Fuck, jeg var slukket. Min finger den er lidt klistret. Min hånd sidder fast. Ja. Okay. Så spiser jeg sidste. Og så ses vi om lidt igen. Jeg skal bare lige væk, og så kommer jeg tilbage om 2 sekunder. Fordi at jeg skal sådan lige gøre klar til næste optagelse. Som er om 0,0. Hej, og nu er det tid til overraskelsen. Vær så velkommen, for nu begynder det hele. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자
Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. Oppan Gangnam Style. Hey, sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 우리는 너 그 위에 나는 너 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 너 우리는 너 그 위에 나는 너 Baby baby 나는 뭘 좀 아는 너 What I'm saying 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Men vi mangler stadigvæk en lille ting, hvor det kommer nu. 오빤 강남 스타일 And that's how we roll. Kom her, lille ven. Du er så sød, ja. Kom her. Kom her. Det var alt for mig, Wam. I år. Vi ses næste gang.